Nu nærmer den søde juletid sig, og så skal vi have gjort klar med at pynte op. Og vi skal for eksempel have gang i adventskransen. Og det er ikke nogen hemmelighed. Jeg er jo en sejlerpige. Jeg er vant til at slå knuder med tovværk. Så når jeg skal begynde at pynte adventskransen derhjemme, så er det jo ikke et pælestik, der duer. Og jeg filer altid rundt med de der sløjfer, fordi jeg kan da godt binde sløjf, ligesom vi binder sløjfen på vores sko, men jeg synes med sådan nogle bånd her med motiv på, så kommer det altid til at vende forkert eller sno rundt, og det ligner sådan nogle hundeører. Så jeg faktisk tænkt på at spørge Rita, som sidder her ved siden af Marita, som også er i stof og sy, om ikke hun vil vise mig nogle trick til at lave nogle flotte sløjfer. Rita, hvad skal jeg gøre? Hvad skal vi gøre? Når vi laver omkring en adventskrans, så er det nemmest at tage en lille bund, det kan være reb, så det er simpelthen en, der skal holde den fine sløjfe. Den skal bare holde den fine sløjfe. Ah, smart. Ja. Og så man ikke vender bagsiden på din sløjfe, så folder vi. Så du arrangerer sløjfen? Ja, så vi laver nærmest 8 tæller. Ja. Sådan her. Ja. Ja. Og så rynker man dem i midten. Og så har vi vores lille snip, som vi har sat på kransen. Ja. Ej, det er ligesom, når man pakker gaver ind. Må jeg sætte en finger? Nej, så kommer du til at sætte fast. Ja. Fordi så vender det hele flot. Og så klipper du. Benene flot her. Kan man sætte en lille knude på dem, hvis man synes. Okay, så det gør ikke noget, hvis vores holdebånd matcher lidt ind. Nej, og det der skal bruges. Og det kunne også være flot med lædersnøre lige. Det kan være flot med læder, og det kan være flot med ræk. Nej, hvor er det fint. Det er en måde at gøre det på. Ja. Så kan vi også gå sådan her, hvis vi skal bruge en røde bånd. Skal jeg lige tage englebasserne? Så kan man igen lave det samme knude, som vi har gjort før. Okay, i en lidt smallere bånd. Ja. Og så kan vi tage den store. Og det ingen, der siger, at det skal have 4. Vi kan også bare lave 4 ører. 4 ører. Vi kan også bare lave med 2. Så går man sådan her. Og godt med en god saks i de der fine bånd. Ja. Så igen. Wow. Så bringer man lige snipperne sammen der. Og så igen. Klipper dem skrå. Klipper dem lidt skrå. Hvor er det fint. Ja. Super flot. Sig mig engang, hvor har du tavet på? Hvor har du fået lært at binde alle de fine sløjfer? Min mor har været blomsterbinder, så fra jeg har været 12 år, så har jeg stået og hjulpet i ferien og mødt at binde sløjfer. Og hvor var det lige, det foregik? Det gik på New Zealand. På New Zealand, ja. Og de lavede mange buketter, så når de lavede den færdige buket, så skulle de bare snuppe en sløjfer og binde omkring buketten. Så du var simpelthen sløjfebinder som 12-årig? Yes! Ja, herligt. Er der andre steder, man har glæde af at kunne bruge sådan en fin sløjfe? Man kan bruge de samme slags sløjfer på ens gavepakker. Hvis man skal lave en flot gave, så igen kan man gøre nøjagtigt det samme med en flot snor. Så der laver du simpelthen krydset først rundt om pakken? Krydset først. Det er altså en god idé at have styr på pakken først med, ja, med båndet hele vejen rundt, og så koncentrere sig om at lave den fine sløjfe bagefter. Ja. Smart. Og så igen.
den her. Skal jeg gøre det lidt langsomt? Meget gerne. Så laver man ingen vinge, og så vender jeg lige. Og så laver man simpelthen 8 tæller. Sådan. Nu hænger jeg også fast. Ja, nu bliver du også bundet ind i pakken. Ja. Så rynker man igen. Så ret den lige lidt til. Man kan også lave sådan en fin sløjfe til. Til pakkerne. Til pakkerne også. Den er lidt skæv. Super flot. Også en anden måde til adventskrans. Det er, hvis du har lidt stoltråde. Og du vil ikke have bånden omkring adventskransen, men bare en sløjfe. Så laver man en sløjfe. Sådan her. Igen, rynke. Så bruger jeg egentlig en stoltråd. Det er sådan noget elefanttråd eller kraftig blomstertråd. Ja. Ja. Og så lige vikler det omkring. Og så vikler den omkring. Ja. Oh. Klip lige enderne. Har ikke en blomstersaks med. Og så presser og så man den i halvkrans. Ja. Fornemt. Ja. Super så fine muligheder. Rundt. Ja, fine sløjfer her. Så nu er det bare at komme i gang med sløjferiet, så I kan blive klar til jul. Rigtig god fornøjelse.